Eriksen og Mikkel Beher. Hvis Kronborg var om baggrund, da vi tog afsted, at Kronborg nok om styrbord, når vi vender hjem. Det her, det er jo sådan lidt overraskelsens aften, og derfor kunne jeg godt tænke mig at lave et lille tankeeksperiment med jer. Mm-hmm. Og hvis vi nu prøver bare at lade som om, at vi kan starte med dig, Emil, at du kan selv vælge en nytårsaften i det land, du allermest har lyst til nu at rejse hen og holde nytårsaften i. Hvor skulle det være hen? Jamen, så røg jeg direkte tilbage til Indonesien, Raja Ampat, det nordøstlige Indonesien, hvor vi holdt nytår for et år siden. Den kunne jeg godt lige tage en gang til. Så Indonesien, ja, det er stedet for nytårsaften. Og Mikkel, hvis du nu var inviteret med til den nytårsaften, hvad skulle der så stå på bordet til at spise nytårsaften? Hvilken ret ville du have med? Torsk. Torsk. Det er svært i Indonesien. Og Emil, efter 3 år ude på havet, hvad skulle der absolut ikke være på bordet? Hvilken ret skulle bare ikke være der? Dåsetun. Dåsetun. Mm. Ved I hvad? Det er jo en aften, hvor vi har besøg af en, der Mikkel Carlsen. Og Mikkel, han kan utrolige ting. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi lige lyst til at tage med her med mig, og så møde Mikkel. Han kommer herop. Prøv lige at komme med mig. Ja. Fordi det, der var i det her, det er, at jeg har mødt Mikkel. Han påstår jo, at han kan forudsige, hvad I vil svare, inden jeg overhovedet har talt med jer. Og det var derfor, at du bad mig om at placere en kiste tidligere på aftenen, ikke? Ja, lige præcis. Jeg placerede en kiste dernede. Jeg skrev noget ned, før showet gik i gang. Og det var en fornemmelse, jeg havde. Og nu ligger den dernede, og der har den været hele vejen igennem. Og vi kan godt... Jeg har ikke sagt til jer noget, jeg vil spørge mig. Overhovedet intet. Nej, det kan vi sværge på. Ja. Amagerfældet. Skal jeg gå ud og hente den kiste? Meget gerne. Okay. Har I passet godt på den? Ja, det har vi. Er der nogen, der har rørt ved den? Nej, det er jeg ikke. Er I helt sikre? Ja, 100% sikker. Så jeg kan godt tæt med op til Mikkel. Det kan du godt. Det kan du godt. Ved I hvad, vil I ikke give dem en stor hånd? Tvillingerne fra Holstebro. Tak skal I have, Torben. Perfekt. Serien. Morten, hvis du giver mig den her en gang. Og jeg skal sige, igen, hvis vi kan være nærheden af det her, så er jeg jo selvfølgelig tilfreds. Okay? Se, nu tager et skridt tilbage det her. Man ved aldrig, hvad der springer op, når vi åbner. Tag et skridt tilbage, yes. Så, nej, bare roligt. Jeg har skrevet noget ned på forhånd. Jeg har placeret det her nede i en lille beholder. Jeg vil gerne have jer til nu. Mikkel, ved du hvad, du får lov til at tage den op. Tag rullen op her. Mm-hmm. Perfekt. Se, det jeg gerne vil have dig til, det er at give mig den her en gang. Sørg for, at jeg ikke bytter noget ud af noget som helst her. Mm-hmm. Og så vil jeg gerne have dig til at læse op, hvad der står her. Okay? Yes. Så det var noget, jeg skrev ned et par timer før showet. Jeg vil sige, det er en god fornemmelse. Nogen vil kalde det synskridt, jeg kalder det kvalificeret intuition. Så. Jeg er lidt nervøs for det. Er vi klar? Ja. Du kan læse op. Hej Emil og Mikkel. Yes. I vil slippe for at spise dåsetun. Så langt, så godt. Ja. Der er mere nu. Der vil blive serveret torsk. Prøv at det er helt ærligt. Prøv at han gættede på det blues pindkode. Prøv at vi har jo ikke snakket om det her nej, før, nej, da du godt spurgte. Så sagde jeg bare torsk, fordi det har jeg aldrig sagt til nogen før. Jeg tror aldrig, jeg har spist torsk til nyårsaften. Men sidst men ikke mindst, festen vil blive afholdt i Indonesien. Imponerende. Ej. Hold da kæft. Men. Jeg vil gerne lige en sidste ting. Mikkel, hvis du skulle ud og rejse og sige med en anden person, bare, ikke noget familie den her gang, bare med en anden kendt person, lad os sige en celebrity, jorden rundt, hvem skulle det så være? Du må gerne sige det højt og tydeligt. Det skulle være, han får snart fri fra arbejde og for tid, Barack Obama. Barack Obama? Ja, vil jeg godt rejse jorden rundt med. Har du fortalt nogen det på forhånd, mig og nogen andre? Det har jeg aldrig sagt til nogen. Kan du se, hvad der står her? Der står en PS. Ja. Vil du læse op? Ja. Mikkel Beha vil gerne rejse jorden rundt med Barack Obama. Hold det som en souvenir. Tak. Mine damer og herrer, Mikkel Beha, Emil Eriksen og Mikkel Carlsen. Det forstår jeg ikke. Nej, jeg forstår heller ikke noget. Tusind tak til det vildeste øjeblik i 2016.